Fedt, fedt. Okay. Come on. Okay, fint nok. Hvis det er sådan, det skal være. Så er der heller ikke brug for den. I don't need any of that. Bang. Okay, vi fortsætter. Bum. Super. Okay, okay. Så, nej, okay. Okay, så hopper jeg bare over dig. Fint nok. Hvis det skal være på den måde. Haha. Tag den. Det er nok. Det er faktisk en enemy type, jeg godt kan huske fra de andre spil. Hvad fanden? Nå, okay. Monkey! Dead monkey! Nu holder det fandme med dig, det gør. Du lige godt satans! Okay, det... Sådan kan vi da også bare samarbejde. Fint nok. Ah. Ja, ja, jeg kan se begyndelsen på nogle af de gameplay-elementer, de har i de andre spil. Bonusrunde igen! Sådan, Crash. We got this. There's no way we don't got this. Well, Crash. Oh, nu skal jeg lige... Boom. Sådan. Okay, jeg skal smadre den her, skal jeg ikke? Jo, det skal jeg. Så gør vi lige stille og roligt. Åh, jeg skulle have haft Jonas med mig. Han er så god til de her Crash-spil. Jeg ved faktisk ikke, om han har spillet... Men han har spillet de gamle Crash-spil. Men han er også en stor fan af Crash Bandicoot 3. Pick a new block. What? Update. Ja, okay. Super. Men er der 32 levels? Wow. Så tror jeg, at den ø, den ser meget mistænksom ud, fordi at der ser sæt mig ud til, at der ikke er særlig mange baner. Men det kan være, at der er det alligevel. Men I ved også, at jeg spiller rimelig lang tid ad gangen. Wow. Ja, jeg gider ikke det der pis med, at man simpelthen skal have en intro og outro, og så skal man stoppe efter et vist stykke tid. Jeg stopper bare, når jeg ligesom føler, at jeg har spillet nok, og så cutter jeg bare videoerne op i parts. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det skal være så besværligt. Hvad fanden skete der? Okay. Der var diamanter, men ikke nogen til mig. Det er fint nok, vi starter ud stille og roligt, Crash. Det skal jeg ikke tænke på. Du. Boulders. Aha, det kan være, at vi ser. Yes. De her baner kender I nok. Man løber mod kameraet. Klassisk Crash Bandicoot baner. Yes, så kører vi. Så det er selvfølgelig noget af det sjoveste i Crash Bandicoot-serien. Det tester virkelig ens reflekser og multitasking med, at man skal løbe for sit liv, men stadigvæk smadre kasser. Man skal tænke hurtigt. Alt det her, hvor man simpelthen bliver presset til sit yderste. Come on, Crash, you can do it. Jeg lige har udfordringen, jeg skal ikke stå i vejen for os. Oh shit. Selvfølgelig fint nok, når det er den første bane med den her type gameplay. At der ligesom er nogle pauser og sådan noget. Oh shit. Der er lige en platform der i midten. Oh, I got this. Oh shit. Sådan. There's no way I don't got this. Because. Nice. Okay, så nej, det var ikke en lille pause, det var det sgu ikke. Nej. Oh, to platform, kan gøre det, ja, det er godt. Ja, det er godt. Oh, shit. Oh. Kom så, Crash. Kan du ikke din dans? Nej. Ikke nogen Crash dans her. Han er lidt forvirret, han er lige undsluppet fra et laboratorium, så giv ham lidt credit. Som jeg snakker om før, der er selvfølgelig ikke en helt stor personlighed i Crash her, men hans design er stadigvæk rigtig godt. Han er en sjov karakter i hans udseende. Og det er ligesom ikke sådan en mørk og dyster karakter. Ikke alt for seriøs, men man kan forholde sig til ham. En sjov lille maskot, der skal ud på eventyr. Hop rundt, alt det der. Men han er jo ikke nogen blingesvær. Det kan vi godt blive enige om. Men det behøver sådan heller ikke være. Han er stadigvæk en rigtig god maskot.
godt ikon. Et godt ikon på mange af vores barndom. For os, der voksede op med PlayStation. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan jeres barndom var. Fordi at for mig, der var PlayStation synonym med videospil, der hvor jeg var lille. Så det er ikke for at være fanboy eller noget, sådan var det bare. Og det er ikke fordi, jeg i dag nægter at købe en Xbox. Og jeg har da også haft masser af Nintendo platform, men det var bare PlayStation, jeg voksede op med. Jeg har ikke de store problemer med de forskellige platforme, altså PS1, PS2, PS3, og jeg synes, at de eksklusive serier er fantastiske. Så hvad fanden gør vi lige her? Jeg kunne sgu da ikke hoppe så langt der. Okay, det var en lille timer der. Finder. Jeg håber, den bombe, den springer der i luften i en dum plante. Nå. Så har vi lige den der. Tag mig ud på et eventyr. Tag mig ud på en rejse ned ad søen. Kom så. Dejlig store, kæmpe blad, der har plads til en bandicoot. Bandicoot. I må undskylde min udtalelse. Jeg håber ikke, jeg krænk. Wow, han var lige ved at spise. Jeg vil ikke forstyrre ham i hans måltid, men helt ærligt. Det der, det kan ikke passe. Det er bullshit. Nej. Bloody Ayo. Okay, så er vi lige her. Hør nok. Så er han stille og roligt op. Op, alt det der. De her blade kan ikke synge ned. Nej. Jo, det kunne de godt. Hvorfor skulle jeg også lige spørge? Hvorfor skulle jeg også lige spørge? Man bliver nysgerrig. Der er små ting i de her platformspil, som man bare ikke finder i andre spil nu om dagen. Små ting, man bliver nødt til at udforske, at de er collectibles. Som jeg sagde før, så vil jeg ikke lave et komplet walkthrough, så I skal nok ikke lige forvente, at jeg får 100% af alting. Oh my god, lead gamer og alt det der. I spiller det her for hyggens skyld, og for at blive lidt nostalgiske. Selvom jeg ikke rigtig kan lide, hvordan det bliver brugt som en salgs... Hvad fanden skete der der? Jeg blev ramt af en fisk i luften, og så røg jeg ned i vandet. Fedt. Fedt. Wow. Så røg jeg igennem bladet. Vi tager den igen, folkens. From the top, from the top. Men jeg kan ikke rigtig lide, hvordan at det bliver brugt som en salgsmetode eller sådan noget. Sådan, hey, jeg spiller på jeres nostalgi. Så I skal bare kunne lide den her video og alt det der. Fordi at hvis man nu er en ung kid i dagens Danmark og Helgulandsen i dagens Danmark og i dagens verden vokser op med videospil, hvad er det mest populære spil så? Det er uden tvivl, eller det er en, jeg kan stort set sige, at det er Minecraft og Call of Duty. Så om 20-30 år, så vil folk måske uploade videoer på YouTubes med set, hvis det hedder det om 20-30 år, eller hvad den populære video hosting side nu hedder. Så vil de uploade videoer af Call of Duty og Minecraft og sige, hey, det her, det er nostalgi, du elsker det og alt det der. Så det ændrer sig hele tiden, så jeg kan jo ikke sidde her og sige, at fordi at jeg har et... Wow! Stop. Sådan, jeg blev reddet af bonus round. Så bare fordi jeg sidder her og siger, at den her spilserie har rigtig mange minder. Jeg har rigtig mange venner med den her spilserie, så kan jeg jo ikke tvinge jer til at komme i stemning. Men jeg kan da forsøge, altså. Så jeg håber da, at I ligesom kan følge mig på min rejse ind i min barndom her. Hvor vi ligesom prøver nogle lidt gamle spil. Og det skal ikke forstås som sådan et tema eller sådan en special occasion. Fordi det min channel går ud på, det er bare at have det sjovt at spille videospil. Det kan være PC-spil, det kan være PS3-spil, det kan være PlayStation 1-spil, det kan være PS2-spil, hvis min PS3 kunne spille dem. Eller hvis Sony bliver det bedre til at udgive nogle bedre PS2 Classics på deres store. Der brugte jeg så en lowpin, flot. Det er derfor, jeg stod og hoppede. Men det handler jo bare om at spille nogle spil, som jeg synes er interessante, eller som jeg i det mindste bare gerne vil have, som er på min kanal, så I ligesom kan sige, okay, hvis I gerne vil se noget fra det her spil, så kan jeg gå til Christians kanal.
Så det er ligesom det. I skal ikke forstå sådan, åh, nu vil han kun spille PS1-spil, og nu vil han kun gå retro, og det skal bare handle om de gode gamle dage, og mormors syltetøj, og alt det der pis der. Det skal jeg egentlig ikke tro. Jeg vil stadigvæk spille Call of Duty og det der. Nej. Jeg skal nok prøve at mixe lidt op. Okay, har vi den første boss her? Tror jeg, det ser ud. Jeg har spillet i noget tid. Det kan være, vi skal til at... Oh. Oh shit. Blablabla. Papu, papu. Wow. Wow. Bum, lige på hovedet. Her vil det nemmeste selvfølgelig være at få spillerne til at bruge spin attack, men her handler det simpelthen om timing, om at bruge hoppene. Så, bang! Første boss nede. Så bliver jeg ramt, og åbenbart røg jeg ud af skærmen. Så det er jo bare fantastisk. Jeg tror godt, vi kan spille 10 minutter mere eller sådan noget. Og der er flere øer! Fantastisk, okay. Fair nok. Hvor dum var jeg? Jeg troede, at det her var sådan NES-spil, man kunne klare på 2-3 timer. Det ved jeg ikke, om man kan. Det kan være, hvis jeg er hurtig nok. Men jeg tror, det er sådan 4-5 timers spil der. Hvis jeg skulle gisne om det. Hvis jeg skulle give mine 2 cents. Og det er selvfølgelig meget populært. Også i de andre Crash... Fuck, hvor er jeg en klovn. Rule number one in Crash. Aldrig smadret den hoppebox der. Det er selvfølgelig en meget populær ting i Crash-spil at besøge... Hvad? Genbesøg? Nej. Se gensyn. Det er meget populært i Crash Bandicoot at have gensyn med de gamle baner, bare hvor de er måske sværere anderledes, eller de måske får dig til at røre dig selv om natten. Det ved jeg ikke. Pur. Okay. Der giver jeg holdt det op en ordentlig brain fart, jeg fik lavet der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Det beklager jeg meget. Hvis I synes, at I er lidt bekymret for mig, og I vil gerne stille mig nogle dybe og filosofiske spørgsmål, så kig ned i beskrivelsen. Der skulle også gerne være et link til min formspring, hvor jeg stiller spørgsmål som "Are you a girl?" og alt sådan noget til alle, der er dumme nok til at svare. Og der var faktisk en af de mere klassiske Crash dødsanimationer, hvor han ligesom bliver komisk påvirket af de ting, der desværre sætter en stopper for hans rejse, indtil han kommer til checkpoint selvfølgelig. Så det der med, at han faldt om, og skærmen blev sort, det var meget atypisk, og virkede sådan nærmest Resident Evil, hvor det zoomer rundt om det døde lige. Virker meget morbid og trist for den her spilserie. Så det er da godt, at de stadigvæk i det første spil har de her klassiske dødsanimationer. Dødsanimationer. Hvad man nu skal kalde det for. Det lyder lidt mere børnevenligt og sjovt. Spast. Tror jeg skal tage noget good old fashioned cola snart. Nej, jeg er faktisk varm kakao. Ja, jeg er 18 år og drikker varm kakao. Hvad? Bare savsøg mig, det er fint nok. Det er godt for halsen, når man skal snakke, mens man spiller hele tiden. Så hvad lige gør vi det? Okay, jeg tror stadigvæk, jeg er good to go her. Yes! Super. Ah. Come on! Jeg vil have æblerne. For... Bandet. Sådan. Come on!